Jeg har det her mount fra jer, hvor jeg sætter min Garmin i. Og der vil jeg gerne montere en lygte nedenunder. Og det har jeg sådan set også haft gjort med den her lygte her. Sådan en Magicshine. Og med Garmin-beslag. Og dertil kunne jeg fra Magicshine købe sådan en her, som egentlig passede fint nok nedenunder. Her. Problemet var, at det lavede noget billig plastiklort, så i går der begyndte at knække den, og lygten sejlede hen ad asfalten. Så jeg går bedre lide det her I har lavet, som er noget kvalitets aluminium, som jeg regner med holder lidt bedre. Men problemet er, at der er gevind på den her side her, og der er gevind på den her side af det andet beslag. Altså, hvis jeg sætter de her to sammen, så har jeg ligesom gevind på begge sider. Og det vil sige, at jeg kan ikke rigtig få en skrue til at holde det fast. For det skal jo, det skal jo sidde rimelig stabilt, så lygten ikke dingler frem og tilbage. Og grunden til, at jeg gerne vil have sådan en her siddende, det er, fordi jeg vil gerne vinkle lygten en lille smule mere, end jeg har computeren heroppe. Fordi selvom jeg måske godt kunne vinkle den her en lille smule mere nedad, det ved jeg faktisk ikke engang, jeg kan, så vil min computer til at komme til at sidde alt for meget sådan her. Så jeg vil gerne vinkle lygten anderledes end computeren. For ellers havde jeg egentlig tænkt, at jeg kunne måske tage den her Garmin plate her og montere direkte på den her. Men så kræver det, at lygten og computeren får samme hældning, og det er ikke helt optimalt. Så har du en eller anden idé til, hvordan jeg kan få den her til at sidde fast, eller har du noget andet på lager, så vil jeg meget gerne høre, hvad du har idéer.